Kan du huske dengang i 99, hvor vi havde orkan? Det stormede meget voldsomt. Al trafik blev aflyst. Både bil, bus, tog og båd og fly. Storbæltsbroen blev også lukket. Det var så slemt, man ikke skulle gå udenfor. Taget fløj af rigtig mange huse, og mange træer væltede. Nogle træer væltede over vejene, så man ikke kunne komme forbi. Det var en stormfuld dag.